Yeah! Get them all in there. Die rejte demokrati 2011. Åh, hvor er I søde. Nå, men skal vi starte? Yeah. Let the show begin. Hvorfor er vi her i dag? Jeg har i forbindelse med initiativet Direkte Demokrati nu. Jeg hedder Kenneth Bott, og jeg har inviteret til begivenheden, og jeg er glad for alle de fremmødte. Nu regner det lidt i dag, og det er også forståeligt, at folk så bliver hjemme. Men vi er jo her i dag, fordi vi gerne vil tage demokratiet tilbage. Vi vil gerne advokere for direkte demokrati, et elektronisk direkte demokrati, og det skulle gerne være så hurtigt som overhovedet muligt. Hvad der skal ske i dag, det er, vi vil lave bisættelse af repræsentativt demokrati, altså symbolisk, vi siger farvel til det. Det siger vi, afspejler det gråværet meget godt. Og så vil vi sige goddag til det direkte demokrati. Jeg vil sige nogle ord, og så på god demokratisk vis, så skal alle selvfølgelig have mulighed til at fortælle, hvorfor de er her i dag. Og, men lad os starte. Direkte demokrati. Jeg ser det som noget, der skal forene os, samle os. Vi må ikke gå op i detaljer lige nu og her, hvad der nu vil adskille os, hvordan skal det gøres og alt det her. Hvad det handler om, det er, at vi samles om et fælles formål. Vi vil gerne have inden for vores demokratiske, retmæssige indflydelse tilbage. Og det kan vi ikke få ved at stemme en gang om året. Det skal vi have ved konstant at kunne være involveret i alle de beslutninger, der har påvirket vores eget liv. Nu er det sådan, direkte demokrati, jeg har valgt at kigge på det, dele det op i nogle faser. Vi er i øjeblikket i den første fase, hvor vi har prøvet at oplyse om det. Og der er ingen medier, der har valgt at dække det, ud over Seoul United. Så det er den helt meget fint sprunget over. Men fremover de kommende måneder og år, der vil vi vokse som bevægelse og gøre mere opmærksom på os selv. Og så vil vi sprede vores budskab. Den anden ting i første fase, det er, at vi bygger et samarbejde op. Os, der ligesom kan forene os om det her fælles mål. Vi vil skabe kontakter. Vi har allerede oprettet kontakt til Aktivdemokraterne for Sverige. Vi har oprettet kontakt til E20D, som er en paraplyorganisation for alle direkte demokratipartier i Europa og verden. Og det er, E2D betyder Electronic Direct Democracy. Derudover har vi skabt kontakt til to partier i Danmark, som allerede arbejder på det her formål. Og ideen er, inden for den kommende måned, så vil det blive indkaldt til en generalforsamling, hvor alle demokratiinteresserede selvfølgelig skal være med at beslutte, hvordan det parti skal se ud. Hvad er det? Hvad skal det her komme til at handle om? Jeg vil oprette en gruppe, ud over den begivenhed, der allerede er oprettet, vil jeg oprette en gruppe, der hedder Direkte Demokrati Nu, hvor vi ligesom kan fortsætte samarbejdet, hvor der også kan komme en indkaldelse til generalforsamlingen. Så det er altså ikke kun en lille gruppe af mennesker, der skal være med til at beslutte, hvordan det direkte demokrati skal se ud. Det er befolkningen så vidt muligt. Alle interesserede. Det er jo så den første fase. Den anden fase, jamen det er jo så, at vi får lavet et fælles parti eller organisation, der kan arbejde for det her. Det er bare én måde at arbejde for det direkte demokrati. Men der er rigtig mange græsrodsbevægelser rundt omkring i det danske land, der blomstrer op og arbejder for samme formål. Men det kommer vi til at se mere om her i den kommende tid. Nu vil jeg gerne så starte med lige at kort at sige, hvorfor jeg er her i dag, og hvorfor det var så nødvendigt for mig at få det her bragt på banen. Det var ligesom noget indre, jeg kunne ikke lade være, og derfor så skal det gøres. Hvis du har noget i dig, så få det ud. Gør det med det samme. Du kan ikke bare blive siddende derhjemme i sofaen. Jeg kunne ikke forstå, jeg troede, at det var mig, der var noget galt, men jeg kunne ikke forstå, hvorfor skal jeg kun stemme en gang om året? Der er så mange ting, der berører mig. Hvorfor er der nogle andre mennesker langt væk fra mig, der skal bestemme, hvad jeg gør, når mig og naboen, vi sagtens skal finde ud af det konsensus, rent faktisk at diskutere os frem til tingene? Hvorfor er der så andre, der skal blande sig i det? Det kan vi helt selv finde ud af. Så endemålet for det direkte demokrati vil også være indførelsen af et nærdemokrati. Og
Og jeg brænder for det her, og hvad der kommer til at ske, det er med forbindelse med en ny parti. Vi vil oprette et elektronisk andet kammer, altså et forum, hvor alle hele landets befolkning kan registrere sig, og så logge ind og stemme om alt mellem himmel og jord og få indflydelse. Stille og roligt vil initiativet vokse, stille og roligt vil de her mennesker på borgen tage initiativet til sig, i takt med, at vi gør det mere nuanceret og realistisk. Men det er ikke noget, jeg kan gøre alene, det er noget, vi skal gøre sammen. Så det var det. Det var nok. Nu har jeg talt rigeligt, synes jeg. Troels, ja. Du skal da også fortælle dig, hvorfor du er her i det. Altså, for det første vil jeg sige, at jeg er stolt af at stå her med jer. På Christiansborg Slotsplads. Og jeg føler historiske vingesus omkring mig, selvom vi kun er få. Vi står her med en meget fin intention, synes jeg. Og det må være på tide i det 21. århundrede, at menneskeheden for første gang for alvor får indflydelse på deres samfund, på deres liv, og bliver frigjort fra årtusinders undertrykkelse, feudalisme og demokratiske illusioner, og virkelig trænger igennem, og som den berømte fremtidsforsker Cyril Salente i USA for nylig sagde, let the people vote. Og han ser det som en pligt for alle at gå ud og sprede tanken omkring det direkte demokrati, fordi det er en af de få kræfter, der kan ændre det forfald, den depression, vi er på vej ind i, det totale kollaps, vi ser rundt omkring os. Vi er nødt til at tage ansvar og tage medejerskab i vores eget liv, vores samfund og for alles bedste. Vi bør udtrykke os, og vi bør få vores stemmeret tilbage der, hvor den hører til, nemlig hos mennesket, hos borgeren. Og jeg er utrolig glad for at stå her sammen med jer, så tak fordi I kom. Glad for at være. Og udtryk os ved gennemsigtighed, vel at mærke. Jamen, jeg har jo en helt anden fremgangsmåde. Jeg tror ikke på partierne. Jeg har hørt partierne lyve og lyve og lyve, tale om velfærd og give os krig, score vores penge og bruge dem på sig selv og på luksus og på første klasse. Jeg har hørt så meget løgn, at jeg kan ikke tro på det. Og jeg kan ikke tro på en revolution, der starter fra et parti, jeg beklager, men det kan jeg ikke tro på. Og jeg tror ikke, du kan føre til noget, for så godt kender jeg systemet derinde, og jeg har været med derinde. Og det er grimt. Det er meget mere grimt, end du drømmer om. Og det er meget, du skal være perfekt i løgne, og du skal være meget bedre til at gennemskue, for ellers er du færdig for, hvor du træder ind. Sådan er spillets regler. Og det er det, vi har spillet efter. Lige fra paragraferne opstod, så har vi Bilderbergslov, vi har undertrykkelse af folk, forbyde hasen og indføre lykkepiller, lægevidenskaben hele vejen op, du kan se det systematisk. Nu prædiker de alle sammen om krig og depressioner og fattigdom, ældre os rundt i fattigdom, og de har simpelthen lagt et tæppe ud over hele Danmark, og du går rundt og kigger på folk, når du bare går i gaden og ser folk derude, så kan du se, at der er ingen, der smiler mere, der er ingen, der griner mere. Der er ingen, der danser mere, fordi vi får at vide, at vi skal løbe, ud og løbe, tage en walkman på og få noget tid til os selv. Nu skal vi ej. Vi skal ud og danske, vi skal ud og grine, vi skal ud og mores, vi skal ud og leve bær. Vi har ikke brug for et lykkeligt liv i efterlivet, kom op i paradis, slave for meget og komme til paradis. Men vi har et liv her og nu, leve livet. De kan slet ikke love os paradis. Det er også bare en løgn, ikke? Så det er jo fuldstændig vanvittigt. Men vi kan ikke få det via partierne, for de giver aldrig afkald på deres magt. Skal vi have en demonstration, en revolution, så skal den komme fra hjertet af folk. Det skal være noget, folk ønsker. Og det skal være noget, folk deltager i frivilligt. Går ud og siger, nu er det nok, vi vil ikke tage mere. Nu skal vi have retfærdighed. Vi må have et partiløst folketing. Og et partiløst folketing, det sikrer, at kun de folkevalgte kommer til. Altså lige nu har vi jo udpeget. Rasmussen derinde, det er den tredje Rasmussen, der er udpeget i trækket. Og hvis vi nu tager en med samme navn, så tænker folk sgu nok ikke mærke til det. Så kan vi bare lige snige en mere ind. Og alle de andre, de børn og politikere, de kommer ind ad bagvejen. Og vi har stemt ind ad bagvejen. Nu har vi Johanne fremme, og mange ved, at Krarup er en del af Johannes parti. At hver gang vi stemmer på Johanne, så får Krarup en stemme. Der er ikke ret mange, der ved, for han har holdt så meget, meget i baggrunden i hele den her kampagne. Ja, det kan du godt se. Han bliver i baggrunden nu, og kommer først frem, når Johanne er rød af stemme ind.
Men alle skal huske, at rød lyver også om sandheden, om de hjælpe for eksempel. De lyver om krigene. De lyver om det hele. Hun taler, Johanne taler om fjern ministerpensionerne, siger hun så. Ja, folk taler om fjern ministerpensionerne. Straks kommer Johanne med sit ekko og siger, jeg vil også fjerne ministerpensionerne. Og tager det op til afstemning. Men det blev enstemt stemt ud. Det vil sige selv rød. Selv hendes eget parti stemte imod den løgn, hun gav folket. Så kommer mediecensur. Lige nu taler hun. Afskaff mediecensur. Mens hun sletter vores opslag på hendes egen væg. Nej, det er jo fuldstændig forrygt. Og folk køber det. Og det er så sødt. For mens folk tror på deres nye løgne og lytter til dem, så dør folk hver eneste dag i krigen. Og det er ikke godt nok. Der har Danmark pligt til at stå sammen og sige, det kan vi ikke være bekendt. Vi kan ikke stemme på et system, der tillader krig. Vi har simpelthen pligt til at stoppe det her svineri, og så få ryddet op på vores jord og sørge for, at folk får det godt igen. For folk har glemt, hvordan det er at have det godt. Må jeg afbryde dig? Ja, selvfølgelig må du det. Hør! Jeg tror så på, gennem det initiativ, at en af de her ting, som vi rent faktisk kan stoppe, det er de danske invasioner, at vi kan stoppe krig, hvis folk vil godt lide ved det. Hvis et parti bliver stort nok, kan vi simpelthen trække vores mandater tilbage. Det er min tro, og det dejlige er, at vi kan samles om det her, med så forskellige holdninger til ting. Men var der de store derinde, de er sikret i paragraferne. A.B. Møller er sikret i paragraferne. De står derinde, og de er de samme. Er det 7 eller 8 familier, som sidder på hele verdensmagten, som er toppen af Bilderberg. 13 familier. Jeg tror faktisk, det er godt for dig. Vi holder med det. Det er jo. Vi siger 13 familier. Det er altså heller ikke ret mange ud af de milliarder af borgere, som de påvirker. Og ud af dem, så har de det der lorte broderskab over loven. Øjet, du kan se det over, det er bare i bygningen herinde. Der kan du se trekanten med øjet. Du kan se de græske guder, og dem, der stod for lægevidenskaben, de står som statuer lige herinde bag vandet. Ja, jeg har været der sidst. Altså, det hele. Du kan ikke ændre det, fordi de har loven. Og så længe loven eksisterer, så længe kan du ikke ændre på krigssituationen. Så skal vi af med loven først, og så skal vi bygge noget nyt op. Så kan du gøre en indflydelse, men så længe loven, paragraferne eksisterer, så er krigen lovlig, og så kan du ikke ændre den. Og du kan godt prøve det andet sidde og råbe, du har bøger meget af det. Men det kommer ikke igennem. Fordi det er de alt for store. Og de har ingen intentioner om at stoppe krigen. For der er milliarder af kroner i krig. A.P. Møller, han sejlede våben for 2. verdenskrig. Sejler han til Mellemøsten. Han tjener både på at fremstille våben, på at transportere våben, og på at genopbygge alt det, hans våben har ødelagt. Og det er jo ikke. Det kan vi da ikke blive ved med bare at sige, nu lukker vi øjnene og lader som ingenting. Vi er nødt til at gøre noget nu. Vi er nødt til at redde vores børns fremtid. Og det kan vi kun gøre med en revolution. For de stopper ikke. Altså, de stopper. De vil have 3. verdenskrig. De taler om en vaccine, der kan udrydde 80% af de svage borgere. Så vi kun har 20% elitefolk tilbage på jorden. Hvad er det dog for noget? Altså, det skal vi sende over og videre. Ja, men som Kenneth sagde, så er det jo selvfølgelig noget, vi skal diskutere. Fremgangsmåden for det direkte demokrati. Umiddelbart har jeg en forestilling om, at vi ikke skal ind og kæmpe på de vilkår, som der er opstillet i forvejen herinde på borgen. Fordi der har vi ikke en kinemand chance. Så det er noget, der skal komme her fra gaden af, fra os mennesker. Og jeg ved, at der er mange mennesker, der deler den samme ideologi eller idé og den samme lyst til at gå ud og ligesom tage vores frihed tilbage. For den er blevet taget fra os, og der er mange, der er skyklapper på, der er mange, der ikke ved, at de ikke er frie. Der er mange, der tror på det, politikerne siger, og tror, at de vinder frihed igennem at stemme på de partier, der nu er stillet op her. Men der er mange, som også her, som går med den samme idé. Og det, jeg lidt efterlyser, det er, at der er nogle flere, der ligesom lytter til den stemme, de har i sig. Hørt. Som siger, at vi kan godt gøre en forskel. Og jeg tror på, at nu er tiden for, at vi skal gøre forskel. Fordi jeg tror, at bølgen den ruller, og revolutionen kommer til at komme uanset hvad. Så hvis du har lyst til at være med helt frem, hvor det sker, og være med til at have indflydelse på fremtidens verden og Danmark og jorden som helhed, så er det sådan, at det skal gøres. Og ikke noget med at sidde derhjemme og være bange, for der er ikke noget med at være bange for. Vi er i det her land, at vi
næsten 5 millioner mennesker, og jeg ved ikke, hvor mange mennesker, de sidder derinde, men det er I mere forstand på, Maria er ikke så meget inde i politik. Det er vel ikke over 100 eller sådan noget, så jeg ved ikke, nogen der. Men i hvert fald, så er det os, der er flertallet, og vi kan så lidt som ingenting på de ting igennem, som vi har lyst til, hvis I bare kommer herud på gaden sammen med os og så sammen omkring det her. Og det er altså at tage vores frihed tilbage. Det er os, der tjener den. Det er os, den tilhører os. Og det er ikke fordi, jeg har noget imod de her mennesker. De har også lov til deres frihed. Men det, vi er alle sammen nødt til at være enige omkring, i hvilken retning vi går. Og jeg tror grundlæggende, de fleste er enige om, at det ikke er godt at slå ihjel. Det ikke er godt at stjæle fra hinanden. Og det er ikke godt at være egoistisk og holde på sin ting. Så jeg tror, det er godt at dele og samarbejde, og så være næstekærlig og have fred i hele verden. Jeg tror, at alle sammen kan mærke i deres hjerte, at det er det, som ligesom er født til at være. Altså fri og kærlig og næstekærlige mennesker. Så det er ved at opfordre til, at folk kommer ud og deler den følelse og den opstand, vi er i gang med. Og ja, så velkommen til at komme ud og join dem. Hej, jeg hedder Jared. Jeg er kommet her i dag, fordi at jeg aldrig nogensinde har interesseret mig for politik. Politik har altid været noget, som jeg fra allerede næsten fra spædbarn af, lad mig overdrive lidt, har vidst var en illusion, var en løgn. Der var ikke noget sandhed i det. Det var et spil for galleriet. Og på en eller anden måde, så kan jeg genkende det i min omverden. Jeg kan genkende det hos danskerne, at der er en mangel på, på interesse i, hvad politik er. Og det er klart, jeg er ikke den eneste, som har en sjæl og et hjerte. Og vi er ikke dumme, vel? Det kan godt være, at vi er faldet i søvn. Det kan godt være, at vi er blevet zombificeret, vi er blevet hjernevasket. Vi er blevet forurenet med nikotin, med fastfood, med alle de ting, som de nu kan finde på. Når der kommer til stykket, så ved vi godt, hvad der er det rigtige. Og det, vi skal gøre noget ved, det er den løgn, som den her politiske scene, den er baseret på, der skal laves om på det. Der er mange af os, der ved, at energierne, de ændrer sig på jorden lige nu. Og da jeg så jeres opslag, så tænkte jeg, her kan jeg være med til at give den her nye energi en form. Og nu kan jeg begynde at interessere mig for politik. For nu kan jeg se, at det der, det er noget af det rigtige. Så det er derfor, jeg er her i dag. Det er fordi, jeg gerne vil sætte form på det nye. Ja. Tak. Jeg er her i dag, fordi at nu kan jeg faktisk starte med at ligesom tage vold på det, du siger. Fordi du siger det der med fastfood og at nikotin og for alt det her. Og der vil jeg minde om, at jamen, vi danskere, eller vi mennesker, har det med at spejle hinanden rigtig godt. Og vi elsker spejling. Vi elsker at gøre, hvad naboen gør, fordi det er så trygt og rart. Men vi skal minde om, at vi har et ansvar for os selv, og vi skal tage ansvaret selv. Fordi at ansvar, det skaber bevidsthed. Og bevidsthed skaber ansvar. Det er to ting, der hænger sammen i møde. Og jo mere bevidsthed vi får, jo mere kommer vi ud af den her zombie-tilværelse, hvor vi bliver klar over, hey, jeg kan faktisk bruges til noget. Jeg skal ikke bare gå og putte mig og prøve ind langs væggen og lade de store beslutninger tages af de store mænd eller kvinder. Vi er blevet opdraget til, at det er samfundet sådan en pyramidestruktur, hvor at vi vælger et eller andet til at tage beslutningerne. Og resten af os, vi resonerer i sådan en form for zombieisme, hvor vi sløver os lidt og undertrykker vores ting med lidt alkohol i weekenderne og går ud og skejer fuldstændig ud og har glemt det næste dag, fordi vi havde jo tømmermænd. Og den skal vi ud af. Vi skal også ud af, hvor vi kommer igennem vores skam over, at vi har ladet stå til så længe. Vi skammer os alle sammen af helvede til, når vi først begynder at åbne op. Og i stedet for at flygte fra den skam, så skal vi æde den, så skal vi tage den og sige, ja, vi skammer os, men nu gør vi det bedre. Og derfor så mener jeg, at det er vigtigt, at vi går ind og tager demokratiet i egen hånd og siger, lad bevidstheden vågne. Bevidstheden er ikke pyramidestruktur. Bevidstheden er holistisk. Bevidstheden er, hvor vi ser ressourcerne i hinanden, og hvor vi selv bliver anerkendt og ikke skal konkurrere. Jeg kan ikke konkurrere med en anden person om, hvad han kan, fordi det er han god til. Jeg har mine egne specialiteter, som jeg kan byde verden. Og dem skal jeg ind og hjælpes til at finde ind til ved, at folk kan bruge mig. Og at vi kan bruge hinanden. Og på den måde, så vokser selvtilliden og bevidstheden. Og jeg synes, det her overgreb i samfundet, hvor vi har trådt på hinanden og konkurreret og svunget hinanden ned og givet hinanden følelser af dårlig selvværd, det har stået på længe nok. Det går igennem generationer fra forældre til børn og til deres børn og til deres børn, og overgrebet fortsætter og fortsætter. Jeg synes, det er på tide, at vi med det her stiller os op og siger, nu tager vi ansvar, nu æder vi vores skam og siger, ja, vi har gjort det her i rigtig mange generationer, men nu vågner bevidstheden, og vi gør det på en ny måde. Mine damer og herrer, tusind tak. Skal jeg holde kameraet for dig? Direkte demokrati 2011. Jeg siger jo så mange derhjemme. Sig noget i forbindelse med det. Jeg føler så dyb og så stor en taknemmelighed af at få lov til at være med til det her øjeblik.
Synergierne er utrolig stærke, og synkroniciteten er ikke til at fornægte. Vi lever alle sammen lige nu. Nu når en sky kan fjerne fra os med drømme, vi ikke længere kan huske, og det er sidste dejligt at få lov at se det direkte demokratiudlevelse, og få lov til at være med til det, altså at huske, at man har en stemme, selvom man ikke ved, hvad man gerne vil sige, så skal den ud. Så skal den blande sig, fordi hvis ikke du siger noget fornuftigt, så skal der nok komme nogen af dine fæller og sige til dig, hold din kæft og lyt i stedet for. Hvis ikke du venter pænt til det er din tur, hvis ikke du kan holde tand for tunge, når det er din tur til at tige, så fuck dig. Det direkte demokrati, det er en åben, venlig dialog ud mod folket, ud mod dine fæller, ud mod dine venner, ud mod alle dem, du gerne vil dele dine nye drømme med. Og hvis ikke du er klar til det, altså, nu er det så dejligt, at vi kan se alle de her dejlige, altså virkelig levende mennesker, der gerne vil. Der vil ikke noget med at sidde derhjemme og sove i sofaen. Vi står her i regnvejr og gerne vil have jeres stemme ud. Det synes jeg er så fantastisk, og jeg er så taknemmelig for det. I stil med nogle af alle de her ting, det handler netop om, at vi må stoppe med at bestemme over hinanden. Som mennesker, vi har absolut ingen ret til at rende og bestemme over hinanden. Vi må blive bedre til at kommunikere og finde løsninger og beslutninger ved konsensus, altså opnå en enighed, simpelthen ved at snakke sammen, i stedet for at true og lave afstemninger. Afstemninger, det er noget, man gør til sidst, når man ikke kan blive enige. Så skal vi lade være med at blande os i andre menneskers liv. Medmindre de ikke selv kan finde ud af det, medmindre de er ved at slå hinanden ihjel, så skal vi selvfølgelig hjælpe så godt vi kan. Men ellers så skal vi altså ikke rende og blande os. Og så håber jeg på lang sigt, at det her det kan blive starten på, at vi kan fyre politikerne fra den ene dag til den anden, når vi vil. Det skal ikke kun en gang om år, gang med fjerde år. Vi skal have holdbarhedsdatoer på vores politiske beslutninger. For ligesom med vores mad derhjemme, der er vi da opmærksom på, når det er blevet for gammelt, så smider vi det ud. På samme måde skal de smides ud, når de er blevet for gamle. De fleste af dem er langt over holdbarhedsdato. Og så kommer der selvfølgelig nogle nye ind. Nogen med inspirationen i behold, der gerne ønsker noget at gøre noget. Ikke kun for sig selv, men for hele den verden, de lever i. Lad dem sidde, men når der er mistillid til dem, så skal de altså videre. Nu tror jeg, jeg har snakket nok, og jeg tror, nu er det her regnvejr, vi er jo meget hellere hen et sted, hvor det er varmt, og vi kan sidde og snakke videre. Så det med den her med dagen, det var også at sige farvel til det repræsentative demokrati, og goddag til det direkte demokrati. Og det vil jeg også gøre rent symbolisk ved at jeg simpelthen lægge mit stemmekort tilbage til afsender Christiansborg, fordi budskabet på det her valgkort, der står valgkort, men ærligt talt, kære politiker, jeg forstår ikke budskabet. Det er en joke, det der. Jeg ved ikke, hvad det går ud på. Fordi hvis jeg havde et valg, kunne jeg forstå, at det var et valg. Men jeg har ikke noget valg, som jeg ser det i dag. Den eneste måde, vi kan få indflydelse tilbage på, det er stop med at stemme pres politikerne til at lytte til folket. Det gør vi ikke ved at rende op fra det politiske partier. Det er en af måderne, men der er mange andre måder. Det her, det er en måde. Min idé, det var at folde det her kære kort som en blomst eller rose. Det kan jeg ikke finde ud af. Så jeg stikker det her kære kort ind omkring fingeren. Så har vi en flot blomst her, der skal ligge på graven for det repræsentative demokrati. Og farvel, kære repræsentative demokrati. Goddag, direkte demokrati. I er velkommen, hvis der er nogen andre, der har lyst til det samme. Men det er helt op til, hvad man nu har lyst til, hvordan man udtrykker sig selv på. Jeg giver nu afkald på det her stemmekort, valgkort, og jeg gør det uden at afgive min stemme, som jeg har her i god behold i mit stemmebånd og i min brystkasse. Jeg tror ikke, jeg har min lettere støtter her. Det gør der ikke. Fordi der er ikke nogen, der kan samle den op og bruge den. Det er gennemsigtighed. De må gerne kontakte mig og sende hadebrev, hvad de vil. Ja, eller skrive på. Okay, godt.